I dag der skal vi reagere på den nye Fortnite Battle Pass. Og det bliver ikke sådan en video, hvor man kan se min skærm. Jeg filmer det altså bare lidt sådan her. Fordi jeg har altså... Ja, der kommer en ny video i aften, hvor det er sådan, man kan se min skærm. Men ja, jeg er logget ind her på Fortnite. Og i Fortnite kommer det her frem. Jeg har fået questet af Epic Games, eller sådan en ny version til en. Cool nok. Hvad er det her? Og så den der. Og så har jeg fået, jeg skal lige tjekke bandpasset. Hvad er det her? Nå. Hvad er det her? Nå. Ja. Nej. Det er meget, meget nyt, vil jeg lige sige. Jeg kan ikke rigtig finde rundt i det her. Okay, det forvirrer mig virkelig. Men ja, lad os tjekke det nye Battle Pass på Overpass. Så lad os tjekke. Der er en danser. Man kan godt høre, at det er... Der er en lille smule White the Pony over den, vil jeg sige. Sådan, prøv at høre på musikken. Nej, det er... Hvad er det for en? Det er Flush, man kan høre sådan. Den er sød. Der er også det her skin. Det er også skin, der har jeg hørt mange gange vil have. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har bare hørt det. Ja. Glider. Ja. Reebok selvfølgelig. En Renegade Raider blandet med Pili. Blandet med Lynx. Blandet med... Ja, okay. En sådan. Er det cutie. Og så når vi til ham her manden her, som der var der sidste år. Omega Ragnarok. Ja. Men det var bare en lille kort video, som sagt i dag. Så ja, vi ses i næste video. Hej.